Ej, prøv lige, prøv lige, ej, prøv at se her. Det er lige præcis det, jeg lavede efter. De støjer her. Man kan se, at du virkelig er med skide godt, Marie. Ja, ja. Ja, i dag der skal vi jo arbejde lidt med nogle frivægte, som jeg ved, I alle sammen elsker. Det bliver så godt. Men der er lige det, jeg skal lige bruge en stærk gut. Jeg må jo ikke løfte så tungt. Nu har jeg varmet stemmelæberne op. Så nu gør vi sådan her. Sådan, det er skide godt arbejde det her. Kom så, vi giver den lige fuld gas. Ja, sådan. To bakker, så er der kun 10 tilbage. Fandme godt, vi bliver ved. Mere tempo, kom så. Er der nogen andre, der har noget? Ja, der er. Nu er det sådan, at det snart er grundlovsdag den 25. september. Og det er jo ikke ved at være tilbage i 1622. A few moments later. Hvad det, skal vi have lidt her om krigen i Rusland? 2 hours later. Ja. Og så til spotten kort. Ja, og så skal jeg have lige noget her engang. Så har vi den næste. Hov, den er samme til Arne. Ikke dig. Nå, der står. Arne, vil du og lærerteamet med til gala